Alt det lys, vi ikke ser, er sådan en roman, man drømmer om. Sådan en roman, man forsvinder ind i, og som man slet ikke kan slippe igen, hverken mens man læser eller når den er slut. Både fordi historien er så gribende, men også fordi den er så enormt smukt skrevet. Alt det lys, vi ikke ser, foregår under 2. verdenskrig, hvor vi på skift følger den franske pige Marie-Laure og den tyske dreng Werner. Marie-Laure er en lille blind pige, som bor alene med sin far i Paris, hvor han arbejder på det naturhistoriske museum. Da krigen bryder ud, bliver de nødt til at flygte ud af byen til den lille franske kystby Saint-Malo i Bretagne. Med sig har de en meget kostbar juvel fra det naturhistoriske museum, som de skal forsøge at beskytte mod nazisternes kunsttyverier. I de samme år følger vi den forældreløse dreng Werner, som vokser op på et børnehjem i Sydtyskland. Han har et helt særligt talent for teknik og for at reparere radioer, og derfor bliver han meget tidligt rekrutteret til en af Hitlerjugends eliteskoler og siden sendt ud i krigen. Sådan følger vi Marie-Laure og Werner på skift, og vi venter spændt på, om de vil mødes til sidst. Det her det er en helt fantastisk roman. Jeg kan simpelthen ikke anbefale den nok. Læs den nu og her, eller læs den i din sommerferie. Men bare lov mig, at du læser den, for det er en oplevelse, man simpelthen ikke må gå glip af.